Kære far og kære Ursula. Jeg har ryddet op i mors ting, der fandt jeg den her lille seddel i en af hendes kalendre. Der står, forvirring og sorg kan kun bekæmpes med handlekraft. Så det her er mit forsøg på at være handlekraftig. Jeg kan ikke tilfredsstille dit behov for at sørge. For jeg har ikke den sorg, som du har, som udspringer af din dybe kærlighed.